Hej, velkommen til Beograd Lufthavn. Det er ikke for noget at sjovt. Økonomi er en dyd. Når man, hvis man gider at vente. Hvad sker der, André? Vi skal alle sammen, men bliver man... Jeg er i gang med at lave en Sherrod. Er det for en vinkel? Serbia. Ja, ja. Er det Sharon bare Luna? Download det. Sherrod. Ej, det var... Det er for... Altså er der en eller anden, der bare ripper alle bilerne nu, eller hvad? Nej, jeg kommer sgu tilbage til den samme. Okay, vi er her i Belgrade med min brade. Hardy damer. Stil. Der er stil over det. Er det movie? Banken. Kasse ud, kasse ind. Sjov det her. Skis. 1000. En lap. 2 lapper. Bum. Hvor er parfume? Nej, jeg har ikke noget parfume. Cocktail makes you happy. Jeg har investeret. Det her, det er simpelthen Balkans gave til folk. Og 2 liter Speyer. 6 kroner. Og det er med panten betalt. 2 liter. Det er ikke Zlatendap, det er Bargeno Pecco. Som betyder... Vodka. Hvorfor skal man altid gøre det der? Jeg er træt af mine. Jeg har været her i 8 timer, jeg er træt nu. Hvor er ham der, André? Er du skide? Ej, den sidder sikkert ikke i Europa. Jeg havde aftalt 2 dates, da I stod den aften. Ej, det kan jeg ikke med. Det er fuldstændig vanvittigt. Og det var en tandpasta. Det originale Serbien. Ren. Kig. Meget pænt egentlig. Men vores voice-over over. Men jeg er klar, skulle vi lave det der dansk? Altså, vi står lige og diskuterer, om vi skal tage på klub derovre. Det er min form for klub. Særligt den sunkede klub. Det er under. Den stopper også. Nej. Ej, det er bare ikke fuck det der. Hvad fuck er det der? Er torden eller hvad? Ej, det bliver på den bombe. Jeg skal hjem nu, eller et eller andet. Vi er nødt til at finde ud af, hvad det er. Ja, det bliver mere sådan noget. Jeg går kraftigt med deroppe. Ej, jeg fik et chok, mand. Jeg var sikker på, at det var krig. Ja, jeg tænker også. Ej, der var et eller andet bande noget. Jeg tænkte, jeg skal bare hjem til Danmark nu. Så er det fordi, man så rundt af en bygning, eller... Ja, det er fuck. Jeg ved der. Vi har spillet meget der Tom and Jerry. Hvorfor skulle jeg rejse mig op for det? Jeg er blevet meget upopulær på den her tur. Jeg har virkelig skabt drama. På grund af denne her. Men nogle af de andre. Fy, hvor den lød. Creme-kongen. Sværmekongen. Nå ja, hvis man... Nej, du er simpelthen for vildt. Nej, det kan ikke. Der gør jeg simpelthen ikke for mig. Det gør jeg for hendes. Men der skulle også få min egen skud. Jeg troede, at knaller ikke var for Klein. Havreskolen for Lillebæk. Hvad? Havreskolen for Lillebæk.